Så er det challenge tid igen, og i dag prøver vi noget lidt andet. For sidste gang, der var det explosive only, og det betød, at jeg rendte rundt halvdelen af gamet uden noget våben og ikke havde noget at lave. Det kommer ikke til at ske i dag, for i dag der kører vi Grey Weapon challenge only, og det er fuldkommen lige meget, hvor der jeg dropper hen på det map her. Det kan være pladsen. Jeg kan prøve at droppe tiltet her første runde. Der er altid grå våben. Jeg lander. I hvert fald 50% af mine kampe lander jeg enten på en grå burst eller en grå tag. Nu skal det selvfølgelig nok lige passe, at det er i dag, hvor der bare er cool scars og heavies og alt muligt luksus alle steder. Men må det ikke nok skulle lykkes mig at finde noget gråt. Som en grå burst som det allerførste våben. Og en grå AR som våben nummer 2. Yay. Og en grå tag som våben nummer 3. Du har et rigtig sjovt liv, der sidder deroppe. Jeg ved faktisk ikke, om det er, jeg tænder med minis, fordi de er jo i princippet ikke rigtig grå. Men jeg tænker bare sådan, så det er, jeg kan rush rundt, så må jeg godt drikke skjold. Hvor fanden er ham her? Der var han. Okay, jeg kunne bare høre om tons rundt, jeg ved ikke, hvor lang tid. Der var en idé også. Oh, og en mere her. Ja, men jeg tager den 50-50 fight all day, altså. Oh, kom ind med. Der var den ene. Oh, der var en til herop. Det er body. Det er body. Han har en grappler. Jeg har en grappler. Vi har begge to en grappler. Oh. Der går en body derude. Boing, boing. Oh. Er han rent faktisk inde? Han kommer der. Der er også en indenfor. Han har sat en ice trap derinde. Ej, det er selvfølgelig lidt akavet. Kom frit frem, min ven. Det er faktisk ikke en peekaboo-lej, jeg har lyst til at lege med ham der faktisk. Jeg skal bare have en af de her burst-skud til lige at gå ned igennem, og så ramme ham. Åh, den der, nu er det mit floor. Ja, så tør du ikke lege den lege mere. Phew, ja. Han var da ikke særlig sjov fight mod ham der. Tilbage til tiltet og finde det med et kit der. Åh, oh, for sandt. Du er inde i stormen, min ven. Okay, well. Du var meget inde i stormen. Du var i problemer. Du havde ikke meget liv. Så skal du ikke være i stormen jo. Næh, se hvad der holder til mig derhenne. Skal du passe en lille smule på det område, fordi folk kan sidde inde i stenene, er ret sikker på. Det skulle være rimelig buggy. Og der er noget med traps kan placeres direkte under jorden og så videre, så videre. Ja, nu nupper vi bare lige den her. Og så tager vi lige her op, se om vi kan finde en ven eller to. Ja, står der ikke en ven deroppe på bjerget? Der er launchpad i hvert fald. Oh no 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 ne no. Okay, well, vi er nede igen. Jeg bliver sniped efter, for jeg ved ikke hvor. Er det derfra? Ja, det ligner lidt, ikke? Det blev i hvert fald spliffet, det der. Slapper vi lige healer lille sæt af idéer. Oh my god, jeg hører mange af de skal i gang her. Slapper vi lige healer lille sæt af idéer. Ah, han står ikke på den her, tror jeg han gør.
Kom igen, min ven, kom igen. Så er jeg en mod en. Mod en anden sidste gut. Som måske sidder og gemmer sig. Åh, han er derhen. Åh, for satan, det ligner en body, der gerne vil vinde det her. Okay, men jeg kommer med luftangreb. Vi kommer flyvende over den her bark. Han opdager det aldrig. Yes! Okay, jeg fløj ikke helt langt nok, synes jeg. Okay, åh, det er lidt akavet. Jeg tror ikke, jeg har rigtig nok match, der kom derop. Slap af, mate. Ligner en, der har mange materialer. Ja, det er nok et nej. Over, nu skal du stadig være sådan en gang. Ja, det er sådan cirka det her, vi har at gøre godt med. Han mister heavy sniper. LOL. Wait, han går herned, eller hvad? Det var en on-tray fight, det der. Og der var sindssygt loadout, han til gengæld havde Golden Scar, Golden Heavy, Golden Heavy Sniper. Ja, okay, well. En gang til, vi skal til Lazy Links. Hvis der er noget af det her sted er god til at give mig, så er det den der grå pistol. Den får jeg meget herude. Så den kalder jeg bare nu. Det bliver nok det første våben, jeg kommer til at få. Der er en god tag. Ja tak. Er der nogen efter mig? Ja, det er der. Hej. Du er nok mad over, du ikke ramte mig, når jeg går med ryggen til mod dig. En derude. Han er skjold, det er ikke sjovt. Oh, der går en burst heroppe også. Den kunne meget vel være grå. Det kunne meget vel være noget, jeg rigtig gerne vil være fat i. Du. Sneaky, sneaky. Okay, well, han skulle ellers bare den anden vej. Oh, han danser rundt om busken lige her. Danse. Kom igen, mate. Der er dog flere, og jeg har masser af HP. Han rifter. Jeg kan kæmpe meget lige der, du bare rifter. Jeg vil med. Se, så er der stadig nogen dernede, men vi gemmer os lige heroppe lige et stykke tid. Lige, oj, der lå et medkit dernede, mate. Skulle have taget medkittet. Nå, vi tager lige bandagen, så. Han kommer simpelthen ned igen. Angrib! Denne her er i princippet ikke noget at gøre med noget gråt overhovedet, men det er bare lige så vi kan komme lidt hurtigere frem her. Okay, de blev lige færdige med at kæmpe. Der ligger bare skjold for Days. Hvor er du henne? Sidder hernede. Åh, han er i dog med. Kom igen, min ven. Så sætter jeg mig så præcis samme sted og ikke blokker mig af. Yes. Det fungerede jo godt for ham før, kan man sige. Så skal vi dele lyn med ude og køre vildt. Jeg kan bare ikke så godt lide dem her i forhold til de andre biler, ikke? De her, altså, de andre biler er så meget bedre. Især det der med, at man ikke tager forlæmme, så man bare kan lave dumme, skøre ting afsted. Der mangler de her golfvogne, altså en lille smule. Og en god bøs, sådan der, så har vi hele loadoutet. Og man har en god pistol. Hvorfor der er lidt smule 3 rift, når det er, at vi plejer at gå pladsen? Det er der voldsomt, det her. Så kan vi lige flyve ind og se, om der er nogen. Og så kan vi, ja, det er der. Og så kan vi ellers flyve den anden vej tilbage igen, når det endelig er. De fighter de hinanden, eller står de og holder øje med alt muligt? Han fighter ham der. Hvis du hopper ned nu, så kommer du nok til at fortryde det. Har et bord 20. Er der ellers også bare Mr. Cleanup i den kamp her, der fik jeg 900 mats. Oh my god, de havde farmet hjemme dem lige. Der er altså lidt dobbeltbad over den gode tag. Det kan jeg dog trods alt godt lide ved den. Jeg har jo kritiseret den mange gange. Men det der med, at man bare kan hoppe i hovedet på folk og så skyde meget hurtigere end pump og se folk gå i panik, hvis der er, de ikke har en SMG. Det er altså meget sjovt. Til gengæld så skader den absolut ingenting. Så jeg tror ikke, der er nogen grund til, hvis det var, jeg byggede mig op og sådan tog high ground og sat floor under mig eneste gang, jeg skød og sådan noget. Fordi så altså, jeg skader den 10 gange eller sådan noget. Og jeg tror bare, strategien er bare at hoppe direkte ind i hovedet på dem. Og så bare håbe på, at de misser flere skud, end jeg gør.
Så for sanden, der er en, der har bygget sig et stort tårn herinde. Det vil jeg gerne op og være med til det her. Åh, oh, fed landing. Åh, no. Slap af, mester. Åh, oh, jeg har øvet mig på det her. Haha. Okay, well, han har en launchpad. Haha, efter ham. Hen og dø, way, så ram. Så gør det. Okay, well, altså, hvor langt skal vi væk, mate? Han er diger. Vi skal ud til øen også. Hvor langt kan vi flyve? Lander han? Nej, han lander i strømmen, ikke? Han lander i strømmen. Okay, jeg er træt af det her katten efter musen leje. Nu går vi bare ind i zonen og finder nogle andre. Så skal vi nok støde ind i ham der på et tidspunkt. Okay. Så kom, mate. Der løber en hernede. Ham fighter vi i stedet for. Hej, Borty. Slap af, Borty. Oh my god. Haha. Så kommer ham den anden så. Stiller på den ramme der. Yes. Ja, det var ikke rart, vel? Det var faktisk slet ikke rart. Og den her grappler, jeg også brugte sidst, den er jo faktisk heller ikke som sådan grå, vel? Men det, er det et våben? Grapple gun. Grappler. Den hedder kun grappler, den hedder ikke grapple gun. Jeg vil sige, det er en gråzone. Det kan godt være, jeg skal stoppe med at bruge den. Men nu har jeg den lige den her runde. Og sidste runde. Og måske næste runde. Men på et tidspunkt kommer jeg ud af mit misbrug. Og jeg lægger grappleren ned på jorden. For den skal nok blive voldet igen på et eller andet tidspunkt, så jeg skal nok ikke blive for gode venner med den. Den er bare så griner, fordi prøv at se, hvis der jeg gerne vil derhen hurtigt, jeg ved ikke, om der er nogen derhen, men hvis der jeg nu gerne vil derhen, så kan jeg lige boing. Jeg kan rent faktisk høre nogen derop. Hvor er det et big shield? Det skal vi ikke have, vi skal herop. Vi tager en shadowstone, og så hopper vi lige right deroppe i hovedet på ham. Miau. Hvor er folket? Boing. Okay, så det er fejlet lige herinde. Tror jeg. Han ser det her. Han ser hernede. Han ser lige her. Har jeg med dig. Amazing. Aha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 h
bare piler. Okay, hvor? Så, okay. Så. Jeg kan placere en væg der, tak. Og se en bag mig. Okay, op efter dem her, der står fighter heroppe. Så må vi lige tage os sammen den anden her lige om lidt. Angrib! Miau, pister igen, trap hende. Aha, au, au, au. Han har også en tag. Men min tag er bedre. Der er en trap. Sådan der, så har jeg ikke flere skud. Hvad vil du så gøre? Okay, der håbede jeg det på, at han bare rush mig instant. Okay, han er en tålmodig fæller ham her. Se, der håbede jeg lidt på, at jeg bare kunne tage en 50-50 fight med ham, bare ind i ansigtet på ham. Vi tager lidt mere stille og roligt. Ahaha, wow, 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 wow. Au, wow, wow, wow. Slå
Slap hele lille sag med det der. Så vi lige og drikker et par stykker af det mere. Hops. Der er en buddy. Der er riftet. Det er sådan en, der gerne vil vinde. Han sætter sig op på det bjerg der, så bygger han lige en 1x1 3-4 høj eller sådan noget. Moving on up. Oh, slap af. Se mig, jeg har en shining scar. Edit den der, blev der sagt. Tak. Jeg skulle lige til at sige, ham er han sådan en fælder, der har 800 skjold, det er helt sikkert. Gik han bare... Han skulle bare væk ham der, eller hvad? Jo, han er der! Spotted! Åh, okay, venlig. Ice trap. Ah, okay, han kan rent faktisk være noget byg. Nej, han glider bare ned ad bjerget her. Jeg skal næsten have fanget ham, og så skal jeg ice trap ham. Okay. Uden at ice trap mig selv. Okay, well, jeg tror ikke, vi får ice trap ham mere. Han er allerede nede. Ja, så er det normale traps. Okay, han har sådan en der. Det er aggressivt. Han ramte sig selv, det er så lidt uheldigt. Han ramte mig, what? No. Okay, nu gør vi bare lige sådan her. Det der, det skal jeg ikke være en del af. Der er en verden, hvor ham der, han havde ramt mig med en eller anden random rocket igen, ikke? Men er du sindssygt, de der ice traps, de er altså useless. Jeg aner ikke, hvor det var, jeg skulle hoppe ned i hovedet på ham der, og så prøve at se, om jeg kunne ice trap ham. For... Hvis det var, jeg bare havde bokset ham inden, og så sat traps, som jeg plejer, altså som man bare et normalt trap kill, så rammer jeg også mig selv, og så triller jeg selv ned ad bakken. Og så ved man bare, at han står inde i hjørnet, og ikke triller ned. Det er næsten lidt irriterende, at vi ikke har bouncers også. Jeg synes faktisk, næsten bouncersne var bedre end ice trapsene, men det er lidt irriterende, at vi ikke også har bouncers sammen med ice trapsene, fordi så kunne man ice trap dem, og så bare skubbe med helvede ud i stormen, og lade dem se dem bide ned. Sådan fungerer det ikke rigtig nu. Og så hvis det var, jeg havde ham med at trapping, sætter en ice trap der. Altså, så rammer jeg også mig selv, og så er det mig, der står på rampen, der bare begynder at glide baglæns. Han står stille på det træ der. Så han skal være oven på min rampe, hvis jeg skal gøre det. Så han skal tro, han trapper mig. Problemet var, hvis ham der havde trappet mig, så havde han bare givet den gas med den grenade launcher der. Det kunne gå ret hurtigt at gå hen og blive rigtig, rigtig farligt. Nå, nu prøver vi altså at spice det en lille smule op, fordi nu har vi de vins der. Der plejer normalt ellers lige at køre et par games, for da jeg får dem. Men... Den her challenge, den er faktisk rimelig nem. Også selvom jeg troede den, altså den gror til ikke, jeg hader den, når jeg får den i normale spil. Jeg tror bare, jeg skal lære at elske den en lille bitte smule, fordi altså, den er voldelendig. Men så elendig er den heller ikke. Så jeg tænker, jeg lander heroppe, og jeg vidste, der var et godt våben her, fordi der er altid et godt våben. Jeg havde dog ikke set, der ikke var nogen af dem der. Det er lidt noget. Så det ødelagde faktisk hele min plan, det der. Jeg ville have bare taget sådan en sådan fætter der, og så bare crashet ind i byen. Med mig og min gruppe stol, landet op på det tag der, nugget ham. Jeg har ikke nogen mats. Hahaha, wow. Jeg så ham ikke, han er ninja. Okay, well. Der havde jeg lidt håb på, at jeg kunne kaste den der, og så hoppe til side. Jeg skal da være med at stole alt for meget på lyden i det her spil, for det lød som om, han var sådan op til højre, da det var, jeg kom ind i det der rum. Han sad lige på trappen. Jeg har heller ikke engang fået snakket om den ø her. Den er jo tilbage igen, hvor det var, den startede. Nu med en fed lille stråle. Kronerne er efterladt derhenne ved salt. Eller, ja, det er en ved det der corrupted område lige der, ikke? Og der må næsten ske et eller andet på et eller andet tidspunkt, ikke? Det kan ikke være rigtigt, at den bare taget en rundtur hele vejen rundt på mappet, og så sker der intet. Det kan næsten ikke passe. Der ligger et blot våben her. Der ligger en dansk skjold. Det var ikke et våben. Jamen, så er det skjold. Den her gang er der dog en. Det er ret rart. Ja, der står en op på taget derop. Hvis jeg bare kan ramme ham lige i ansigtet. Okay, det kunne jeg ikke. Men jeg lander lige her med en god tag. Det er jo næsten lige så godt. Du. Den var ikke lige på det spot, jeg normalt havde regnet med. Jeg håbede, at de havde kunnet stære. Det havde jeg ikke.
Der er en med i bygningen. Ned og find ham. Jeg ved ikke engang, hvor succesfuldt det er at pege den her nedad. Jeg tror ikke, det er særlig meget. Okay, det kan godt være, at du har fordelt til jer. Men det skal prøves. Ja, det virkede ikke. Han er oppe i det rum her der. Hvis jeg lige kan få den op af stæren, og så drage ind igennem her. Nej. Hold da, shifteren har noget meget liv om det her. Ha, hvem er det nu, der har meget skjold? Så lyder det, som om der er nogen i den her retning herovre. Andy! Jeg tog fejl. Så var de næsten vanlige Trump. Andy! Pils, der ikke er nogen trap. Der er stadig en på trappen, tror jeg. Ellers så er jeg forkert. Andy! Der sidder en på trappen, men jeg kunne ikke angribe ham. Jeg blev kørt den anden vej. Angrib! 8. gang er lykkens gang. Tager lige en runde mere, og så tager vi ham her. Går vi bag bilen, så han ikke ser mig. Og så... Run! Det døde han ikke af, men run! Det døde han af. Åh ja, der er min fømmel. Verdens bedste lortfald. Der var simpelthen en spøgelse, der blokkede mig. Are you actually joking me, mate? Der er en, der tog mit lortfald. Men han nakkede spøgelset. Han kom sgu langt om der. He er smart fæller. Fik han da lige et lille kys der. Fundet. Og elimineret. Åh, der løber en lige her. Åh, der er to. Den ene, han har også en. Kæmpe G. God, jeg kunne ikke crash ind igennem hans quad crasher. Ej, det er akavet det her. Det er rigtig akavet. Det er enormt akavet det her. Jeg vil gerne væk herfra. Det er jeg ked af, at jeg nogensinde har været en del af det her. Ja, hvor fanden blev jeg skudt fra? Åh, han er lige ansigtet på mig. Slap af. Så er der en til i ryggen, mate. Okay, der var også en op på bjerget, og der var ham default nede i byen. Og så var der ham der på Clock Tower. Det er det, jeg vil kalde en uheldig fight. Nu prøver vi at lande op på det andet bjerg her. Der hvor ham der laserede mig fra. Fordi så... er der både en kiste inde i det hus der, eller det kan der være så spawn. Og jeg tror også der er et loot-drop ude på den der vogn der. Så der kan vi måske være lidt mere heldige med at se om vi kan få et våben. End at vi tror derinde. Vi skal dog være rigtig heldige at der også er en, fordi ellers gider jeg næsten ikke lande der. Der er en, yes. Og der ligger noget grønt. Ikke en pump. Så det bliver lidt et problem, hvis der er nogen, der lander og hopper sammen med mig. Så den må jeg ikke tage. Det må jeg heller ikke med dem der. Jeg må heller ikke rigtig tage klinger, men nu tager jeg mig alligevel. Nej, nu er man, der er en pistol. Jeg har dog ikke prøvet at lande her før, så jeg ved ikke helt, hvor jeg kan komme hen og fra. Men der er egentlig Clock Tower, kan jeg se. Hvis jeg lige kan split Clock Tower her. Okay. Jeg har lidt håbet på, at jeg kunne holde min turbo. Hvis jeg lige kan split min Clock Tower her. En gang. Nej. Okay. Jeg siger ikke, vi dropper det, men vi holder lige lidt på pause her. Jeg tror, om Clock Tower, han er sur. Det er decideret galt på mig. Så boogie han mig sgu. Det gider han ikke være en del af. Så boogie han mig sgu igen. Det er så rigtig, rigtig uheldigt, det der foregår lige der. Ej, det må være træls. At man som sådan egentlig har boogiet mig, og så... Så er der et vindue i vejen på boogie nummer 2. Back to the plane. Det var ellers næsten ved at fungere. Jeg tror, der sidder en her omkring eller sådan noget. Ikke det at være svært her, måske. Ja, jeg ramte ham. Han imposes. Der er shockwave'et. Der er to. Der er både ham her. Som jeg ikke ramte. Og så er der en mere. En gang til. Yee! Okay, well. Aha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 h
come on, dommer. Havde jeg haft en tag der, så havde han altså ikke... så havde han nok ikke været lige lang tid. Det var han så heller ikke alligevel, kan man sige. Det vi mangler lige nu, det er at komme mere rundt på mappet. Det er det, jeg kan mærke. Vi skal lige lidt rundt. Vi har været meget tiltet. Det er også et hyggeligt sted at være. Det er faktisk altid sådan, jeg sådan rigtig har været meget derhen. Jeg tror egentlig, grund til, at jeg ikke så tiltet så meget mere, bedre kan lide Sal, eller Plisten, eller Retail, eller Paradise, eller sådan noget. Jeg tror det, fordi der er lidt for mange sådan, der sætter sig i en bygning, og så bare laser en. Om, hvis der er folk rusher en med en SMG, så kan du ikke rigtig straffe med en shotgun mere. Fordi selv hvis der du rammer dem lige i hovedet, altså, der er mange gange, hvor der er den bare skader under 100. Og så er det sådan lidt, meh. Det er sådan en spray and pray fight, og så mister man bare en masse liv og sådan noget. Så, jeg kan ikke så godt lide tiltet faktisk. Jeg ville faktisk ikke have noget imod, hvis det var, de gjorde et eller andet med tiltet. Også fordi det er sådan lidt mærkeligt, når man sidder og ser turneringer, ikke? Det der med, at der er nogen, der bare farmer op og prøver at spille for at vinde, og så er der nogen, der bare prøver at få så mange kills som overhovedet muligt herinde, og bare kommer til at have et mega scrappy endgame. Det passer ikke rigtig ind sammen med resten af mappen, på en måde. Siger jeg, og så automatisk bare går direkte mod tiltet. Jeg er en idiot, finder han på øen i stedet for. Jeg kan godt være, vi skal ud i strømmen igen. Stab. Der er en kiste dernede jo. Der er også et våben. Er det en tag, jeg ser? Nej. My god. Hvad er ham der, de fået? Det kan jeg ikke se. Jeg kan ikke komme ned og få den der. Jeg bliver bounced op igen. Han er lige her. Hej, bot. Det var da ellers noget våben, du har fået der. No. Er en, der lander på ham, eller hvad? Oh my god, en fight det her. Han død. Rest in peace. Mig og min SMG. Hvordan kommer det til at gå mod ham og hans tag? Det kommer lidt an på, hvor meget skotter han har. Og de har også endelig fået fikset den her glitch, hvor det er, at items der røg ned under vandet igen. De havde lavet det på et tidspunkt, så items der lå ovenover, når der var man nakket folk. Så var der lige en bug i hele sæson 6 faktisk, hvor tingene røg ned under vandet igen. Efter de havde lavet det her med loot lake en gang til. Og så... ja, det var bare meget irriterende, for så var det eneste gang, at man fightede nogen herude. Du sniper mig ikke, vel? Så røg tingene ned under, så kunne man ikke rigtig se, hvad det var, man lige skulle have loot og sådan noget. Stod man derud og bare var et free target for at blive sniped og missede en masse loot og sådan noget. Men det er blevet fikset igen. Vi tager hen til det airdrop der. Det er et fedt sted. Og jeg skal lige prøve at vise jer en trap herinde i midten, som jeg ved ikke, om den er blevet fikset, men jeg så det på Reddit. Og der er en, der døde til det. Og det er faktisk en af de bedste bait traps, så den kan I, den kan I lige få. Den er faktisk, den er virkelig glitchy, men den er også meget sjov. Okay, så hvis vi lige tager den her heavy sniper med her. Hvis vi lige gør... så efter allerede lige en mini, hvis der vi gør sådan her. Og jeg ved ikke, har jeg nogen traps? Det har jeg ikke. Men jeg gør det bare med nice traps, så dør folk heller ikke. Så er det ikke lige så, så trist, når det sker for folk. Der er så en lige der. Han skal lige gå væk. Han skal lige lade mig prøve at vise en trap her. Så hvis han bare lige fortsætter, hvad han nu endelig har gang i. Så kan man bygge hernede under. Ja, det kunne man jo også have. Ja, sådan her. Man skal bare sætte en væg først, og så bygger man. Og så kan man sætte traps hernede. Okay, det er så et bål i midten, ikke? Men så er der eye traps lige her. Smider man en heavy sniper eller et eller andet loot, folk gerne vinder her. Så går man sin vej. Og så, så venter vi på, at folk bliver grådige. Og går ind og tager den der. Og ham der skal ikke skyde på mig, fordi jeg har ikke nogen mats. Og jeg er faktisk en ice fætter her. Okay, vent lige. Han kunne i princippet være ham, der godt ville gå ind og tage det. Så nu går vi lidt væk. Slapper jo lige helt og lignende sammen med det der. Så skal vi lige Shadowstone her måske. Ja, der kan man så ikke se noget. Det er så lidt nederen. Au, jeg blev sniped. Jeg vil lige være med at se mig. Jeg vil være med at kigge op, Calamity. Okay, så gør vi sådan her. Så vi åbner her. Så gør vi sådan der. Og så siger vi... kan vi sidde her og kigge? Der er en, der kommer dernede, det er Calamity-tøsen. Ja, ja, der ligger en heavy sniper. No, skøjter rundt over det hele. Se, hvis det havde været en rigtig timing, så havde det sagt, shing, så har der været kills. Hun er mad hende der lige nu. Men jeg kan godt lige sidde og holde øje med, når der kommer flere. Tvivler bare på et game, vi vinder med 12 mats. Jeg tror, hvis vi kan gøre sådan her, så får vi et endnu bedre udsyn. Haha, se, det er sniden, ikke? Der er masser at se. Der er står en dernede. Hun har set mig. Hey, Botty. så du, jeg lige ættede det noget før. Synes jeg, der er ordentligt træls, for jeg ikke noget at bygge med. Er det synes jeg ikke er fedt, det der. Jeg kan ikke lide, når du gør det.
Ja, det er rart. Nej, det er det faktisk ikke. Hvem skyder nu også efter mig? Jamen, der er lige en masse loot dernede, det vil jeg gerne noget have. No, det vil jeg faktisk slet ikke have, det der loot. Det må du godt holde selv, Mr. Lama. Ej, lad lige være med. Lad lige være med bud, faktisk. Jeg har ikke nogen match. Ah, nej. Okay, wow. Han bidbattlede lidt sig selv om der. Og jeg tror ikke, der er flere, der kommer og træder på mine dumme ting eller. Så, wow, der er mange mat. Oh nej. Han har farmet hele spillet om der. Slap af. Slap healer lige til. Ja, slap af. Slap af, der er din skar der. Der er en, der lander på mig også. My god. Åh, står simpelthen en sniper i siden. Åh. Okay, bare stå og blive fødpartet, det er fint med mig. Lad lige være med at spise. Nej, du har en RPG. Ikke gør det. Var det ikke en RPG? Jeg kunne ikke låne til dig sådan. Jeg vil gerne ned derfra. Jeg snupper bare lige det her deroppe her. Ej, er du joking? Okay, sender du søs rockets ned efter mig? Jeg har taget et airdrop. Slap af, så er det heller ikke værd. Okay, det var ikke efter mig. Nevermind. Jeg tror stadig om det med Skarn, han er i live. Han sidder stadig et eller andet sted her omkring. Måske oppe i sin boks eller sådan. Så er der noget af en vej op på det bjerg her. Det kan jeg lide. Og sikkert også en, der står og fighter deroppe. Men sidder han stadig her. Det gør han ikke, vel? Jo, det gjorde han. Oh my god. Jeg synes nok også, de skud kom fra en mærkelig vinkel, der han skulle tage. Det vil jeg gerne hen og være en del af, det der, inden da du når for healen alt for meget op. Oh shit, der kan jeg ikke grapple hen. Eller kan jeg? Jo. Men det var ham, jeg så før. Ham med for et stykke tid siden, jeg sagde, at jeg ikke skulle snipe. Oh shit, han har en heavy shotgun, og den skader meget. I hvert fald i forhold til en tag. Nå, jamen det gik jo faktisk sådan nogenlunde det her. Det er i hvert fald bedre end de der 12 match, jeg havde, da der var stadig henne et andet sted. Nå, der er stadig 3 spillere tilbage. Jeg tror umiddelbart, der er en sidder nede ved den hylde der. Jeg tror umiddelbart, det er den eneste der på bjerget. Så der burde jeg jo nok bare blive siddende. Men ikke hvis jeg skal ned og tage en 50-50 fight mod ham her. Det var der så ikke så meget 50-50 over. Der er en boy herinde. Der tager alt lootet fra ham, der faldt ned derfor. Stjæler du mit loot? Han har en RPG. Lyder det som om? Yeah. Okay, så jeg hørte ikke forkert før. Ham den anden havde også en RPG, han brugte den bare ikke. Den skal ikke ramme mig lige i ansigtet. Wait. Okay, det er så mærkeligt. Jeg nåede at få ham der. Nå, jamen så er der en boy tilbage. Han sidder lige her. Det er Ice Trap Redemption, det her. Okay, så kan han prøve at gå over mig. Oh shit, han er maniac med den skar der. Nej, han skal ikke være fanget ud af stormen. Men jeg har med at vundet et game før. Ja, der. Eller har han det? Okay, vi tester lige, hvor meget skjold han har. Nå, da han lige er færdig med lige spam mig. Slap af, min ven. Okay, han har vundet et game før, men jeg tror jeg. Okay, så hvor meget skjold har han? Han har skjold.
Jeg kunne virkelig godt tænke mig at pickaxe ham her. Jeg ved ikke hvorfor. Det har jeg bare rigtig meget lyst til. Ja, så, så det gik jo nogenlunde. Jeg fik ikke mit pickaxe kill. Men... Det er et win, I guess.